Michael Hansen, et smalt 0-1 nederlag til FCK i dag, trods vi er godt med, synes jeg. Hvorfor står vi som taber i dag? Sidste afgørende kvalitet i det, og her til sidst kan vi ikke, og selvfølgelig kan vi bruge vores indsats til noget, men det er bundlinjen, det handler om, og der står vi med et nederlag i dag. Der er ikke så mange, der er ikke råd til så meget fejltrængt. Nu er der 5 kampe og rigtig langt op, så det er bundlinjen, jeg er skuffet over, at vi står med 0. Så kan vi alligevel så kigge på indsatsen, selvfølgelig kan vi bruge den i forhold til, hvad der skal ske på torsdag, men i bund og grund, så står vi med 0 point og sværere vej op. Og du havde vel egentlig gerne solgt pokalfinalen for en sejr i dag? Jeg ville gerne have vundet i dag, og jeg vil også gerne vinde på torsdag. Så det er noget med én kamp ad gangen, og der skal spille så mange kampe lige i de næste 14 dage, så jeg bliver nødt til at være meget fokuseret og have det som mål at vinde alle de kampe, vi går ind i. Vi har en chance med 2 hold tilbage i en finale. Det er klart, der er kun én vinder og én, der løfter den pokal, og det vil vi gøre alt for, det skal være os. Og når den er så overstået, så går vi videre til Superligaen. Så det finaler er det hele, det vi skal ud i, og vi har efterhånden ikke råd til at tabe ret mange af dem. Thank you, tak.